alle sammen. Nu vil vi være brænde en sofa af. Så det er lige, når du behøver ikke snakke, du skal bare filme det. Men jeg gider ikke kun at filme det. Jeg vil også have min pind derinde. Du kan en automatisk brænder. Det er den, der har automatisk brænder på. Ja, nu kan bare lige bange. Ja, brænd i helvede. Jeg er sgu lige glad. Jeg skal have nyt navn til den. For den hedder bare mit rigtige navn. Selina. Ja. Prøv lige at tjekke min miniflamme ud. Selina, du skal bare vide, der er mange, der søger på Selina i YouTube. Du skal ikke skubbe min pind ned. Ej, prøv at se, hvordan det ser ud på... Victor, prøv at se, hvordan ilden ser ud på... Man kan ikke se dig. Victor! Victor! Så! Farvel, pind. I help you. Robert, du redde min pind. Min pind, der ligger lige under røgen, Robert. Vil du hente den for mig? Eller kan vi så putte den herned? Robert, jeg smoke grenade. Smoke grenade. Smoke. Hvem fuck har lavet en smoke grenade? Yeah! Smoke grenade! Hvem fuck har lavet en granat med smoke? Nej! No! I'm a sexy. And I know it. Hey Victor, kom her på taget. Jeg skal bære op, Robert. Du skal bare lige holde den, når jeg skal op. Ja, jeg skal bare lige... Hop! Jo, Bruno, det kan den. Den kan godt holde. Se selv, Bruno. Ja, men altså, det er ikke det koldt på. Nej, det ved jeg godt. Så nu. Jeg er her. Skal jeg holde din mobil? Skal jeg filme den fra en god vinkel af? Ja. Hvad så, Victor? Så er der fandme røg. Det ligner det i sort-hvid. Hvor lang tid er den her video? Den her video har varet 3 minutter. Selina, din rekord i en video, den var 10 minutter og 3 sekunder. Hej altså, det er min første video. Jeg har ikke lavet en video, hvor de får vide, hvad den der er. Hej, jeg hedder Selina. Smid en masse likes. 10 minutter senere. Smid en masse likes. Giv os nogle likes, hvis I godt kan lide at se nogle fotos. Og husk, når den her video bliver færdig, så husk at smide en like. Eller subscribe, please. Eller kommentere. Eller og husk at lægge en kommentar, hvis I har en kommentar til det her. Eller hvis I har noget, jeg skal fortælle jer om. Og så vil jeg gerne lave det med min lille bryst der. Nej. Lang tid Der skal 4 minutter. Vi skal slå den rekord. Marguerite every day. Smoky. Okay, så laver jeg lige sådan noget ligesom i tv. Hvor man gør sådan her rundt om sofaen. Nej! Nej! Der er intet her, men så kommer I herom. Victor, prøv lige at give mig min pind til den der. Ja, jeg vil brænde den. Nej, Victor, du skal brænde den. Jeg skal ikke gøre noget. Wow! Fuck, det er en god vinkel. Robert! Sygt. Fuck, mand. Vi har... Okay.
har selvfølgelig voksne til at hjælpe os. Celine hjælper mig. God idé. Det er min pind. Ja. Den er perfekt lavet. Nu der hul i sofaen. Den er bare i 5 minutter nu. Okay. Selina, film lige. Jeg skal lige optage. Farvel, Victors pind. Victor, har du en YouTube-kanal? Ja. Hvad hedder den? Victor Susen. Hvad? V-I-K-T-O-R Møllum. Der plejer sådan en mini-stige her. Måske har I noget, der kan hjælpe os. Den der, den vælter bare. Så kan vi komme ind i Filmen, du filmer en mus. Nu kan I komme ind. Vent lige, Victor. Udenfor. Hvem er der? Udenfor. Det er bare katten, jeg mangler en sov. Det er det gamle filmhus. Boom. Boom. Wow. Boom. Boom. Se, er det ikke nogle pæne blomster? Selina, film ilden. På 11 minutter eller et eller andet. Det ser sgu da mega fedt ud, når man runder en sofa. Så, Selina.